Moden i 1700-tallet blev dikteret af hofferne. Jeg hedder Lars Andersen, og jeg er skrædder, og jeg vil lave et indslag, der handler om moden på Haydns tid. Vi har fundet det her billede, og det er faktisk Haydn, der sidder der. At man skal ikke forestille sig, at orkester altid har siddet i sort kjolesæt, som man gør nu. I 1700-tallet gjorde man nemlig noget helt andet, fordi man heller ikke kunne slukke lyset i salen, så det var mere en total oplevelse. Det er den tidligere udgave, og der ligesom kjolerne var meget store, så skulle mændenes jakker også strut forneden. Det var moderne at ride, det var moderne at være lidt sporty. Så det her er faktisk et eksempel på en sporty dame fra 1780'erne.